Godt. Jeg skal lige prøve at vise lidt om, hvordan man kan tage data fra en tekstfil og læse ind i MATLAB. Udgangspunktet er, at vi har en tekstfil som den her, der hedder datafile.csv. Jeg lige åbner den som tekst. Og det er egentlig bare en fil, hvor der står et tal, og så et komma, og så det næste tal på hver eneste linje. Og de her data, det kan være nogle målinger fra et forsøg, eller et eller andet, som vi gerne vil have flyttet ind i MATLAB. Og det er det format, vi kalder en kommasepareret fil, fordi værdierne i hver række, de er adskilt af kommaer. Så det skal vi se, om vi kan få hentet ind. Indlæsning af data fra en CSV-fil. Og til det her formål, der er der en kommando, der hedder dlmread, der står for delimited read, som skal have et filnavn. Og det er så bare hele filnavnet, man skal give, og kører man den, så viser den faktisk, jamen, hvad er det for nogle data, der ligger i filen, og de bliver indlæst. Nu ligger den her ansvariabel, det er sådan lidt noget bøvl, så vi kan gemme den i en variabel, der hedder a. Sådan der. Og hvis vi så skal bruge indholdet af den her a-variabel til et eller andet, jamen, hvis jeg skal bruge værdierne på den første række, for eksempel, kan jeg bede MATLAB om at give mig tingene i den første række og alle kolonnerne. Og så får jeg det her ud. Så i den første række stod der 2,085 og 4. Og sådan 4,00. Så lad os se, om det passer. Det ser ud til at stemme fint nok overens med det her, og det passer sørme også med, hvad der står i datafilen. Så ved hjælp af dlmread kan man tage data fra en fil og få hentet ind i MATLAB. Hvis man er interesseret i det, så kan man sige slå så hjælpen op til dlmread ved at skrive help og dlmread. Det kan man egentlig gøre for alle de funktioner, der ligger indbygget i MATLAB. Og så kan man læse om, jamen, hvordan opfører funktionen sig. Og hvis man har en fil, for eksempel, hvor det ikke er kommaer, der står imellem hver række, men for eksempel tabulator, er der en beskrivelse af, hvordan man indlæser det, ved at skrive backslash t på den her delimiterplads. Og som så ofte før, jamen, så kan man gøre mange forskellige ting herinde. Men det kan man i hvert fald læse mere om her, hvis man har behov for at vide flere detaljer om, hvad det er, hvordan man læser data ind. Så er dlmread en god start. Det jeg så kunne tænke mig, at vi skulle gøre, det var at hive dataen ud i, eller data i den første kolonne ud i x, og data i den anden kolonne ud i y. Så jeg tager min matrice, der indeholder dataen, og så vil jeg sige, at jeg vil have alle rækkerne med. Så på den første plads, der angiver, hvilke rækker man tager ud, der sætter jeg et kolon, det betyder tage alle rækker med. På den anden plads, der siger, hvilke kolonner jeg skal ud, der skal jeg skrive et ettal, fordi det er den første kolonne, jeg vil have med ud. Og så tilsvarende her for y-værdierne, det er så alle værdierne, der står på den anden plads, eller på den anden kolonne, jeg vil have ud, men stadigvæk alle rækkerne. Så det gør jeg sådan her, og så kan jeg så lave en figur og plot figuren, eller plot de her datapunkter i figuren. Og jeg kan ikke engang finde ud af at skrive x og y. Sådan der. Og så vil jeg gerne have tegnet ind med små cirkler. Det kan jeg køre, og så har jeg mit datasæt til at lægge herovre. Så nu har jeg taget min data fra filen, hentet x og y kolonnerne ud, som jeg så har plottet herover. Og så vil jeg prøve at se nærmere på, jamen, kan vi egentlig fitte en eller anden form for model til det her. Og der findes indbygget værktøjskasser i MATLAB til at gøre det, men jeg kunne godt tænke mig at vise, hvordan man kan gøre det helt fra scratch med det, vi kalder mindste kvadraters metode. Og mindste kvadraters metode går ud på, at man laver en model for, hvordan dataene skal se ud. I det her tilfælde vil vi prøve at lave en retlinje.
Og så ser vi så, hvor godt passer dataene med den her retlinje. Så jeg laver noget, der hedder model. Det bliver sådan en funktion, der tager de x-værdier, jeg vil bruge, og så nogle parametre, der beskriver, hvordan modellen ser ud. Det er, hvor modellen skærer y-aksen, og det er hældningen på linjen, der vil ligge i en vektor, der hedder en liste, der hedder p. Så langt, så godt. Og værdien af modellen, det bliver så x ganget med den første værdi i p plus den anden værdi i p. Så nu har jeg vores model, som siger noget om, hvad vil der komme ud af, hvis jeg propper det her ind, hvad vil der så komme ud? Og så kan jeg nemlig prøve at lave modellen med forskellige parametre og se, jamen, hvad passer egentlig bedst ind. Så nu kunne jeg tænke mig at lave en figur, hvor vi tegner oven på figuren, og ud over datapunkterne, så vil jeg også plotte modellen. Og det første, jeg lige skal have styr på, det er, hvor stort et interval ligger de her værdier imellem. Det ser ud til, at de går fra 0 til 4. Tag lige lidt ekstra plads med, så jeg er fra minus 1 til 5. Og så kan jeg så sige plot x-vals, og så model af x-vals. Og så skal jeg have mine parametre, som jeg tror, der kunne passe her til dataene. Det ser ud til, at den skærer hernede omkring 2,9 eller noget af den stil. Og den så går lidt op herhen. Når vi går fra 4 hen, så er vi kommet halvanden skridt op eller sådan noget. Så hvis vi siger, at den har en værdi her på 3, og så hvad var det, vi nåede frem til 4 hen, så var den gået 2 op, så det er en hældning på en halv. Og det her vil jeg gerne have tegnet ind med en sort streg. Så må jeg se, hvad der kommer ud af det her. Og det så ikke særlig godt ud. Men jeg har byttet om på hældning og skæring. Det så straks bedre ud. Og det er groft sagt ved at se på plottet, så kan man komme med et gæt på, hvordan ser det her sådan cirka ud. Man kan også prøve at komme med mange andre forskellige gæt og prøve sig frem her. Det vi gerne vil videre til, end bare at have et plot her, eller have et gæt, vi kan selv indsætte, vil gerne bruge alle vores datapunkter til at se, jamen, hvilken retning skal vi skubbe modellen hen af. Og til det skal jeg bruge det, der hedder mindste kvadraters metode. Og den går ud på, at man skal have, igen, vi laver en ny function handle, der tager vores modelparameter, og så skal vi sammenligne vores rigtige værdier med de værdier, vores model siger, det skal være. Så modellen skal have x og den her p som inputparameter. Og så for at vi håndterer både positive og negative fejl på samme måde, altså afviger modellen fra den rigtige observation, så skal det tælle med. Så er det en fejl, der skal tælles med, uanset om den er positiv eller negativ. Så derfor opløfter vi alle værdierne i anden. Og så vil jeg gerne lægge dem sammen, og med det gør jeg med sumfunktionen. Så nu har jeg en funktion, der hedder squared error. Jeg kan lige prøve at køre den. Hvor jeg kan taste nogle ting ind, og så vil den komme med et bud på, jamen, hvor stor en kvadreret fejl har jeg her. Og nu havde jeg tastet ind, jeg havde vendt forkert før, med at jeg bytte om på skæringspunktet med x-aksen og hældningen, og derfor en kvadreret fejl på næsten 90. Og så er spørgsmålet, om man kan gøre det her bedre. Hvis jeg nu sætter den her ned til 1, så har jeg en meget mindre fejl. Hvis jeg
Sætter den der op til 1, så får jeg en mindre fejl igen. Og sådan kan jeg sidde og bakse mig rundt. Nu bliver fejlen lidt større, men jeg prøver så også at kompensere med at øge værdien her. Og så kommer jeg ned på en fejl på 3,3 og så videre. Så nu har vi faktisk noget. Altså vi har en funktion, hvor vi kan sende ting ind, og så får vi et bud på, jamen, hvor stor er fejlen. Og hvis vi prøver at plotte de forskellige modeller ind heroppe, jamen, så skulle vi gerne se, at de modeller, der får en lav fejl her, det er dem, der passer godt med dataene, og dem, der får en stor fejl. Den her for eksempel, hvis vi nu havde kørt den med 0,8 og 1 her, så kan vi se, jamen, linjen skal i hvert fald skubbes opad, for at det bliver bedre. Og det var så det, jeg havde fikset her med, og i stedet for at have offsetet til at være 1, så havde jeg sat den til at være 2. Så kommer vi noget tættere på. Sådan der, det ser meget bedre ud. Og så lidt med hældningen, den skal også justeres ind igen. Og man kan sidde manuelt og pusle rundt med det her i lang tid. Det er så spændende er det heller ikke at gøre det. Det vi kan gøre ellers, det er at bruge den her fmin search, som er en funktion, som hvis vi får givet en eller anden funktion og et startget, lad os bare sige 3,3, så vil fmin search køre igennem eller prøve at finde den mindst mulige værdi, man kan sende ind i funktionen, eller den funktion, man kan sætte ind i funktionen, så funktionsværdien bliver mindst mulig, ud fra det her startget. Og den kommer så med et forslag om, at de her de indstillinger her, det vil faktisk give et rigtig godt fit. Så lad os prøve at få plottet det. Og vi kan jo faktisk gemme outputtet fra fmin search direkte i p. Og så bruge den hernede, når vi skal plot vores model. Og det vi får frem her, det er, at vi har lavet den mindst eller den kvadrerede fejl her, og så bruger vi fmin search til at finde parametrene til vores model, sådan at den kvadrerede fejl bliver mindst mulig. Og når den kvadrerede fejl er mindst mulig, så svarer det også til, at afstanden fra vores model op til punkterne, den bliver så lille som muligt. Det er den måde, man generelt helst vil fitte ting på. Så nu har jeg set, hvordan man kan til dels hente data ind i MATLAB, og derefter, hvordan man kan fitte en relativt simpel model. Det sidste, jeg lige vil gøre, det er at skære alt at overflødigt af her, og så vise, hvor meget der skal til for at indlæse data og lave den her analyse, fordi der er nogle plots, man ikke behøver at lave undervejs. Sådan der. Godt. Så alt det, vi har været gennem her i den her video, det er vist her. Indlæsning i data fra CSV-fil. Udtrækning af værdier fra kolonner. Så definition af vores model. Og det gode ved den her måde at lave en model på, det er, at I kan foreslå jeres egen model, hvis I nu gerne vil have et fit en anden funktion til, jamen så skriver jeg funktionsforskriften ind her. Og så de steder, hvor I har parametre, der skal fittes eller tilpasses til, jamen det er så der, hvor I skal bruge værdierne fra listen P, der kommer ind. Kvadrerede fejl. Og der er lige det der med at skrive lidt.
Plotte data og fitted linje. Så når alt det her kører, så får man plottet herover. Det kan man selvfølgelig godt vælge at pynte lidt på ved at skrive, jamen, hvad er der på x-aksen, hvad er der på y-aksen. Vi kan skrive informationer ind om, hvad er det for et fit, vi har fundet. Der er mange ting, man kan komme videre med det. Men nu har jeg set hovedprincippet i at indlæse data i MATLAB og få lavet et simpelt fit til nogle målinger. Det håber jeg fik lidt ud af.